Hej derude! Sidste der! Simon! Hej, skal være kammerat! Helt lykke nu! Hvad er den galt med dig, mand? Jeg er så lykkelig, Simon! Så hold lige din chef, der hugger videre. Vi er i gang med at flække noget drenge herude. Og beskabing, så vi sidder og hygger os lige foran en liten kapsport og bare har rigtig, rigtig dejligt. Og Simon, han skal væk i dag. Han skal hjem til København. Nej, jeg har et lille spørgsmål derude om mit eneste, fordi sidste øgen skulle jeg hente Simon i København. Så jeg starter med at sætte dem, og jeg tænkte, jeg bestiller, at jeg skal prøve at tage mig en fløjtur. Jeg har aldrig prøvet før for at ræve. Så jeg tænkte mig, at jeg skal tage en fløjtur til Bornholms Lufthavn. Kommer ud, jeg har mine nitter på mine spænder, som jeg godt kan lide, når jeg skal ret i varer flatte ud af sine damer. Så han leder, så gør mig lidt flatte godt i stand. Kommer fanden ud, så skal jeg bede bitte om at smide hele lortet, alle nitter spænder og alt. Kommer ind, så min alarm, og den bipper, den ondte en lymmer ud. Så jeg skulle smide tørre frem og tilbake, de kunne til fingrene. Så sidst, så mine plumper op i bisserne, de fem af dem. Så jeg skulle også fast i tykke dyr, mand. Åh, hold nu op, Simon. Nej, vi kommer så op i fløjen, og vi bliver bedt om at sætte os ned bare efter fløjen. Og vi sidder Simon og gør, eller jobben bringer vej, men Simon han skulle med jo ikke. Og så bliver det fandme mig. Den kan da starte fløjen. Starter, men den dyr skulle fandme til, så kommer hun ud. Så vi skal bruge tre friske, raske hår, der skal flytte sig op foran, for den kan fandme ikke lette. Og jeg sidder der. Tænker, det er sgu nok mig, der bliver nødt til at Simon, hvis du lige fætter efter, så tror vi sgu op til deres vlog. Ja, men skal lige fortælle, så gik der en dame op, og så gik du, og så sagde jeg, så er du sgu nok klar til at lette. Men den tjekker ikke Simon, så det skulle fandme med, men et andre har prøvet det, hvor en sidder i fløjen, den kan fandme ikke lette, på grund af, at der er for meget bag væk. Hvad er det også for noget pis, mand? Så får man en kop kaffe, mand, men når fandme tager en tår, ja, så samler vi ind. Jamen altså, det var noget varetøvet, det der. Det var noget rigtig varetøvet, nej. Det næste vejr, så skal vi tilbage igen jo. Og så tog vi tænkte, det er, jeg hopper jeg fem på en gang til, så jeg tror, jeg skal holde Holm og Bussing der, og sætter mig ind for at tøve her til mig. Nej, man skal en tjøsel, man. Kommer en fan med op i Bussing. Der er ikke så mange mennesker, der låter sand og surer til. I den andre har prøvet det. Fy for helvede en stank. Og jeg svetter, det løb fan mig ned mig. Jeg blev sat op bag i. Og jeg bliver så klemt, så mine ben, de sidder på den hagen, fandme, jeg kan ikke være der jo, 2,20 meter, og et godt 140 kilo, de kan fandme ikke være der. 2,20 meter, mand, kunne du bedre ej? Ej, men så skal passe på BMI'en, Simon, så skal jeg være 2,20 meter, hvis jeg var. Du har den perfekte højde for en, der vejer 260 kilo, mand. Det er din dumme helvede. Nej. Ej, hvor du bad mig i dag, mand. Men er der andre, der har problemer med både bussen og med fløjen, så hører vi gerne en indlæg, fordi jeg synes, det er noget presset, når en store menneske, og en kan knap nok klemme ballerne ned i fædet, jo. Øder en for den der spygging op i enden. Så, nej. Så jeg vil bare sige, jeg håber, at I alle sammen får en fantastisk weekend. Jeg glæder mig til mandag, hvor mandag har en forhåbentlig færdig med at klippe hæk og fejre ude hos Vinigi. Og Simon, han kan tage den første fløje lignende hjem til København, for jeg er i den ondte lignende traktoren. Og hvad skal jeg ikke have sådan noget sagt, mand? Hold så stille med dig, Simon. Nej, jeg har været stresset hele øjet med dig, så jeg vil bare gerne have det. Tag stille. Du banner konstant, mand. Tag stille. Det er kraftedeme, som er hjemme, jeg er blevet slået igen, mand. Tal ordentligt. Simon, jeg skal ud og date her i weekenden, så jeg... Ja, du skal ud og date, mand. Hvad er det med dit spejlbillede? Jeg sagde dig, Simon. Jeg har mødt en sød people. Hvis det er hende der med tronen, der var hernede i går, så kan du godt glemme det, mand. Bare fordi... Jeg har en stor ende og nogle store, velformede bryster, så det behøves ikke for en spid med en dårlig menneske, vi har elsket. Og knald vi hende, hvor fanden man skal vælge på en cykel, mand. Simon, jeg tror, vi lukker nu. Kan I nu have rigtig godt alle sammen og smil til livet? Havs, Vinigi. Du er min øjesten, så hvis du ikke engang kommer fra Sverige, så dyrer vi kaffe hernede. Hej, hej. Hjælp og slå en hæv i kaffe.